En dokumentarisk flyvetur rundt i Peters bil. Vi starter her med rattet, så vi alle kan se, at det ligesom i andre biler, mærkeligt nok rundt. Hvis vi kigger på instrumentbrættet, hvis vi kan få det kigget på det, kan vi ikke se noget sådan her. Så har vi her instrumentbrættet, et ganske almindeligt instrumentbræt om en lidt svensk udseende. Det er jo fordi han kører Volvo. Her har vi ventilationsanlægget, der giver ham frisk luft, når det er, han har slået en ordentlig hørmer. Her har vi kontrolpanelet til selv samme klimaanlæg, ventilationsanlæg. Nej, klimaanlæg, det lyder bedre. Her kan han slå en aircondition til. Her kan han optage sin egen stemme, tror jeg. Og her kan han, skrue helt op og ned for lyden på blæseren, så den ikke lyder som propeldrevet fly. Her har vi så hans stereoanlæg, hans anlæg i bilen. Det spiller. Og så har vi her et automatgear. Automatgearet, det er nemmere at bruge. Det er som at køre go-kart, og det kan Peter meget godt lide. Her har vi i øvrigt sædevarmerne, så man får ristet røven. Rist din røv nu. Og her har vi så, han kan skifte mellem et sportsgear, et økonomigear og et vintergear i fedtet og glat fører. Her har vi hans dejlige mobiltelefon, en mobiltelefon han kan ringe på. Her har vi passagersædet. Her sidder der ikke nogen lige nu, men det kunne der meget vel gøre. Det her vi ser her, det er en dør. Den kan åbnes og lukkes igen. Om bag til har vi et dejligt passagersæde. Her kan også sidde nogen. Ja. Og der er der også ligeledes i den anden side, hvor vi kan lige lukke døren. Så er vi her. Det her, det er måden åbner døren på og lukker den igen. Og man kan faktisk låse døren, og den låser alle steder. Meget fascinerende. Og så åbnede den lige igen. Klokken den er nu 13:09, og vi siger tak for i dag.